Vores ph.d.-konferencer er skabt til at løse flere ting. Den første er, at vi vil gerne sørge for, at alle de ph.d.er på tværs af de 5 universiteter, og det er i dag er 50 ph.d.er, vi har deltagende i årets arrangement, de mødes på kryds og på tværs. De bliver blandet sammen på tværs af fagligheder, på tværs af institutioner, og så får de lov til at arbejde sammen. Og på den måde skaber vi en rigtig god bund for at skabe et miljø omkring forskning i produktion i Danmark. Vi også skaber en rigtig god mulighed til at skabe nogle ret innovative løsninger til nogle af de problemstillinger, der er. Jeg hedder Anne, og jeg er ph.d.-studerende under Aalborg Universitet, og jeg arbejder med æstetisk kvalitetskontrol. Jeg har siddet i en gruppe, som har arbejdet med en Rockwool-sag. Rockwool de har en fabrik nede i Tyskland, i Neuburg, hvor de har nogle logistiske problemer, som de gerne vil have automatiseret med AGVs, Automated Guided Vehicles. Det har været interessant, fordi jeg tror måske, jeg er en af jokerne i vores gruppe. Og det, der er godt ved den her tværfaglighed, det kan godt være, at jeg måske ikke tidligere eller i min ph.d. har arbejdet med den samme problemstilling eller lignende, men så kan man jo komme med nogle nye idéer, som nogle af de mere garvede måske ikke lige ville tænke på. Jamen, vi har haft 3 virksomheder involveret. Vi har haft Aasted, vi har haft NCC, og så har vi haft Rockwool. Vi stiller op med de her cases, som er problemstillingen, de har. Og så de får en masse inspiration fra vores forskere. De arbejder ind for at sige 1,5 dages tid på de problemstillinger, så de kan komme med den første bud på, hvordan de kan adressere det. Nogle af dem simulerer nogle ting, laver de første beregninger, og så kommer de med den første trin i et længere proces. Aasted er en familievirksomhed. Vi laver produktionsudstyr til hele verden, til bageri og chokolade- og konfektionsindustrien. Vi har haft muligheden for at præsentere 2 cases, og den første, det var en med, kan man sige, den hurtige overskrift af 3D-print, fordi det er noget, vi kigger rigtig meget ind på, om det er en vej, vi skal til at gå og udnytte noget mere. Og den anden case, den ligger under overskriften Industri 4.0 og handler rigtig meget om, hvordan vi kan komme meget mere ind på product as a service og bruge de data, vi rent faktisk kan få fra vores udstyr. My name is Slavia from Aasted. I'm currently associated at DTU. I'm a PhD student. The case that we are actually working on is quite interesting. It's even related to my PhD study. We are looking into how can we incorporate sensors into actually making like a service-based product. In the sense that they are building a product, a machine line. They are selling it to the customer. And then if they have sensors in their equipment, can they make use of that data and actually make a better product? In the sense that the customer will actually have access to some statistics, some data analysis, and they will improve their process in the end. So in my group, we're actually quite a few people, but some of them, they're actually with the same background as me, but there are others that, cross the bridge, the supply chain management, and also from the business perspective. And I thought that was quite interesting because I have a more technical expertise, whereas they have a more like company-oriented expertise. Jamen, altså min umiddelbare reaktion er, at det er helt sindssygt, hvad man kan nå på 48 timer. Det er også spændende. Vi har fået lektier med hjem, kan man sige. Vi bliver udfordret på nogle af vores tankegange, at de ikke bare svarer på det, man spørger om, men udfordrer os, tænker i nye baner og rent faktisk foreslår noget helt andet, end det vi nødvendigvis selv havde tænkt, at de ville komme med at svare.